Skynd dig nu, Rosa. Og lad være at stå og hænge på gadehjørnet. Åh, det gør jeg aldrig. Værsgo. Det glæder ud af din lomme. Tak. Nå, hvis det så ikke er andet at gøre, så gider jeg. Hvor du nu, barn? Det er nødvendigt med den stryerske. Jeg mener, vi har det så rart, vi tre. Der er arbejde nok til fire. Vi har aldrig haft så travlt nogen juli som i år. Kiosk, har du lagt billet ind på noget? Kan du lade mig om? Det var en herreskrift. Bestemt. Nå. Ja, de kan holde det ud, jeg forstår det ved Gud ikke. Er fru Jørgensen inde? Ja, tak. Ja. Goddag, fru Jørgensen. Vi får endelig tøjet torsdag, ikke? Det må de love. Vi skal jo rejse fredag morgen. Det skal nok være færdigt. Og vi har lejet i Kildekrog, inden dit hus, vil jeg sige, den lige ned til vandet. Skal de ikke også lidt afsted, hva' fru Jørgensen? Nå, det har jeg simpelthen ikke tænkt på. Jeg har ikke ferie i 19 år. Næ, frøken Jørgensen, men det siger jeg også. Noget mere flittigt og energisk, og tænk, er det virkelig 19 år siden, de begyndte her? Ja, det er det. Fia har været her i 18 år, Bertha i 16. Bertha? Åh, fru Andersen. Ved I hvad, det er nu ikke rart. Fru Andersen er flink til sit arbejde. Og i øvrigt passer hun sig selv. Torsdag, altså. Og så søde, ja. Ach ja, da de flyttede ind, frøken Jørgensen, hvor jeg husker det. De var så ung, så lys, med mod på det hele. Ja, vi bliver gamle, frøken Jørgensen. Ja, ikke fordi de holder dem skam storartet. Nå, det er jo også altid lettere for de lyse. Hør, hvorfor har de i grunden aldrig giftet dem, frøken Jørgensen? Gifte mig? Ja. Jeg ved ikke. Måske har jeg været for korrekt, som de siger. Jeg mener, ja, det er jo ikke sådan at stå i en strygestue og finde en mand, vel? Men det kan jo komme endnu. Der er man på torsdag altså ganske bestemt. Ja, ja. Og husk endelig, flipperen ikke er stivet for mig. Ja, det skal jeg. Farvel, farvel. Og rigtig god ferie. Ja, tak.